Grønlands sejr som den her ser måske ikke ud af så meget. Men netop den her svømmede muligvis rundt før den franske revolution. Og med næsten med levetid på et sted mellem 272 år og 512 år, så kan den også have svømmet rundt, da de første europæere udforskede Nordamerika. Men hvorfor kan nogle dyr blive så meget ældre end andre? Den her mus skal være heldig, hvis den bliver 3, mens den her tusse sagtens skal runde 12 år. Og elefanten kan lige nøjagtigt godt nå at komme på efterløn med en levetid på 60-70 år. Så smed at finde ud af, hvad der ser ud til at bestemme dyrs levetid, og hvorfor grønlandshajens levetid skal måles i århundreder. Stort set uanset om dyret findes til vands, til lands eller i luften, så er jo større, desto bedre et godt motto. Og grønlandshvalen, ej at forveksle med grønlandshajen, med en længde på op til 18 meter og en vægt på 100 ton, har der også en levetid i omegnen af 150-200 år. Noget biologer opdagede, fordi de fandt en hval med en harpunspids siden i sig, som var fra slutningen af 1800-tallet. Grønlandshajen kan i sin størrelse ikke helt være med hos supersværvægterne, men med en længde på op til 6,4 meter og en vægt på over 1 ton, så har den rimelig gode kort på hånden. Vender vi blikket mod vores fjerde venner, har de desuden nogle fordele. Fugle lever nemlig længere, sammenlignet med pattedyr, i forhold til deres størrelse. Så en fugl lever altså væsentligt længere end en mus på samme størrelse. Albatrossen Wisdom er den ældste vilde fugl, man kender til, med en alder på 72 år. Hun blev sidst spottet i december 2023 på Midway-øerne, hvor hun heldigvis stadig virkede sund og rask. Den ekstra levetid, som blev set hos fuglene, kan grønlandshajen ikke bruge til noget. Og gudske tak og lov for det. Men til gengæld har den en fordel i at være koldblodet, for dyr som frøer, skildpadder og ja, hajer lever længere end varmblodet dyr. Koldblodet dyr er kendetegnet ved, at de har samme kropstemperatur som omgivelserne, mens din krop er væsentligt varmere, fordi du har en indre radiator med en termostat sat til 36-37 grader. Koldblodet dyr adskiller sig derfor også ved et lavere stofskifte, fordi de ikke har brug for den her radiator. De bruger for eksempel en plet i solen til at få ekstra varme i kroppen. Og der er altså fundet en sammenhæng mellem stofskiftet og hvor længe man lever. Stofskiftet er de mange kemiske processer, som holder os i live. For eksempel nedbrydning af mad til energi til vores celler. Din krop vil forbrænde et sted mellem 1400 og 2400 kalorier, bare for at holde dig i live, selv hvis du brugte en hel dag på at se videoer fra videnskab.dk. Hastigheden af de processer varierer fra art til art og afhænger i høj grad af størrelsen. Vender vi tilbage til musen fra tidligere, så bruger den langt mere energi per kilo kropsvægt end elefanten. Alt imens den har en puls på 600 og trækker vejret 145 gange i minuttet. Noget som slider på den lille musekrop. Grønlandshajen viser dog, at de koldblodede dyr kører i et helt andet tempo. Den tøffer rundt med en tophastighed på 2,6 km i timen, og forskere observerer, hvordan de kan dække deres kaloriebehov med 61-193 gram fisk om dagen. En populær hypotese blandt forskere er, at det lave stofskifte spiller en afgørende rolle, fordi et højt stofskifte slider mere på cellerne. Det slid gør cellerne svagere over tid og kan tage ud over levetiden. Udover aldringsprocessen, hvor cellerne bliver svagere og svagere, er sygdommen kræft den anden store modstander for dyrs levetid. For alle dyr får nemlig kræft på et tidspunkt, hvis de ikke når at dø af noget andet forinden. Nogle dyr er dog bedre rustet til at forsinke kræften i at opstå og sprede sig, og igen er det de store dyr, som trækker det længste strå. Der er nemlig nogle typer gener, som virker kræftreducerende. Dem har de store dyr, som elefanten for eksempel, flere kopier af. Det er også her i DNA'et, at forskere leder efter en forklaring på, hvorfor grønlandshajen lever så ekstremt lang tid. Ny forskning har fundet tre spor, som peger på en forklaring. For det første har den et gen, der beskytter mod kræft, kaldet P53, som er anderledes end det, der findes i hajer med kortere levetid. P53, der også kaldes genomets vogter, findes i alle dyr, også i os mennesker, og det spiller en stor rolle i vores forsvar mod kræft. Et langt liv kræver et godt forsvar mod kræft, og her er det interessant, at P53 er en smule anderledes i grønlandshajerne, men det vides ikke nu, om det gør den mere effektiv til at bekæmpe kræft. Derudover er dens genom dobbelt så stort som menneskets. Altså hajen har simpelthen mere genetisk kode i sine celler. Det i sig selv giver ikke et langt liv, men forskeren fandt den næste ledetråd ved at se på alle de ekstra gener, som dens XL-genom giver hajen. Over 2/3 af dens genom består nemlig af springende gener. De her springende gener er gener, som kan flytte sig rundt i genomet og kopiere sig selv. Hos andre dyr kan de springende gener skabe ravage ved at kopiere sig selv ind på steder, hvor de kan forstyrre vigtige gener, som f.eks. kan føre til kræft hos mennesker. Det er tydeligvis ikke tilfældet med grønlandshajen, og forskerne tror, at de her springende gener faktisk er en fordel for den. De mange springende gener kan potentielt have hjulpet hajen til at udvikle en stærk evne til at reparere skader på dens DNA.
Siden reparationen af DNA er afgørende for at modvirke aldring, så kan det bidrage til den ekstremt lange levetid. En anden hypotese er, at de springende gener kan fungere som en slags skjold, for alle levende organismer oplever små skader i deres DNA hver dag. Men hos grønlandshajen kan det være, at skaderne ofte rammer de springende gener, som ikke har en kritisk funktion, hvilket gør dem mindre følsomme over for skader på DNA'et. Det her studie er dog kun begyndelsen til at afsløre grønlandshajens hemmelighed til et langt liv. En viden, som kan gøre os klogere på, hvordan naturen har fundet måder til at holde døden fra døren gennem århundreder. I denne video har vi kigget nærmere på vilde dyrs levetid, men er du hundeelsker, så undrer du måske over, hvilken hunderace, der lever længst. Det har vi heldigvis lavet en video om, som du kan se